Hej, vi skal i gang med en retning, der hedder empirisme. Og det er en retning, hvor det er sanserne, som er det primære. Altså det er vores erfaring, der er kilden til viden. Og man skal forestille sig, at vores bevidsthed det er som en tom tavle, det der hedder tabula rasa. Inden for empirisme, der taler man om en enhedsvidenskab. Der er kun én måde at bedrive videnskabelig videnskab på, og det er ud fra naturvidenskaben. Senere der er der en Wienerkreds, det er omkring 1920 med blandt andet Bertrand Russell, men også Rudolf Carnap og så også Popper. Og de holdt på, at det er objektiv videnskab som matematik og fysik, der er forbilleder. Alle videnskabelige problemer, de skal kunne løses igennem en logisk analyse, og eller hvad man sådan har sanset i verden. De mente simpelthen, at observation og fakta, de er uafhængige af teori. Og teori, det er jo så selvfølgelig afhængig af, hvad det er, man har observeret. Og dermed så må man kunne forklare videnskaben fuldstændig objektivt, uafhængig af, hvilken teori, der skal testes. Men kan det nu også passe? Det vil jeg gerne have jer til at forholde jer til. Men videnskab, det er i hvert fald, hvad vi med sikkerhed kan sige. Og virkeligheden, den beskrives ud fra, hvad vi observerer, og så ud fra vores erfaringsbaserede virkelighed. Altså de verificerbare udsagn, altså det, som er sandt, det er verificerbart. Hvis jeg for eksempel har et æble, så kan jeg jo veje det og sige, det er et æble, det vejer 100 gram. Det er af deskriptiv karakter. Hvis jeg derimod siger, Ellen, du bør spise det her æble, fordi jeg tænker sundhedsmæssigt, så er jeg inde på det her en normativ regel. Så hvis vi skal sige noget meningsfyldt om æblet, så er det, at æblet det kan veje 100 gram, og det kan man tjekke ved simpelthen at veje æblet. Og det er jo meningsfyldt at sige det, for vi kan jo be- eller afkræfte, om den påstand er sand.